en bakke, som vi skal bruge, når vi skal rense tænder. Først så ser vi 2 spejle. En til tandlægen og en til klinikassistenten. Som bruges på bagsiden, kan I se, når man skal se på bagsiden af tænderne. Eventuelt til at holde tungen væk, eller til at holde læberne væk. Så skal vi bruge en sonde. En sonde er til at kigge efter karies, som man ligesom krasser rundt på tænderne, både ovenpå og på fladerne og ind imellem tænderne. Så har vi en Porschemåler, og den måler ligesom dybden på lommerne i tandkødet, for at se, om man har eventuelt begyndende parodontose. Og det gør man både facial, mesial og distal. Nu. Ja. Starter med at putte en overtræksbruse på vores trefunktionssprøjte her. Da den kan være lidt svær at gøre ren, så har vi vores trefunktionssprøjtespids, som selvfølgelig monterer sig på posen. Så er den klar til brugen. Så har vi vores klempincet. Den bruges til at for eksempel lægge vat i munden på patienten, hvis der skulle være en masse blod eller noget, vi skal have stoppet. Så har vi vores tandrensningsinstrument. Bruges til at fjerne tandsten og plak. Det sidder typisk her på bagsiden. Her imellem eller rundt i kanten, og plak kan man typisk også se, hvis man kører med tandrensningsinstrumentet på tænderne her. De store kirtler, de sidder her på ørerne, hvor vi har nogle gode slimhinder, der vil lave en masse væske. Og så hernede under ved tungen, det er faktisk den største af dem, vi har. Ja. Her har vi en profylakse, som er et vinkelstykke, som vi skal have sat på vores vinkelstykke herovre, som er den her, som hedder en mikromotor. Og den skal lige sige et lille klik. Og bagefter tager vi vores lille gummikop og skruer fast heroppe i profylaksen. Sikker på, at den sidder godt fast. Og inden man starter, skal man altid lige prøve den på fingrene, for at være sikker på, at den sidder rigtig fast. Og når man bruger den her til pudsning, så er det vigtigt, at man holder det nede i hastighed. At det er maks 3, den må køre på, og hvor man ikke bruger luft og vand. Så har vi vores anatomiske pincet. Pincetten bruger man for eksempel til at tage ting i skufferne, eller holder tingene op til sin bakke og ligger. Så har vi vores 2 sug, store og lille, der monteres herovre. Det var lige gæster. De bruges til at samle spyt, vand og blod fra patientens mund. Så har vi vores indgangsgrus. De står herovre på fontænen. Er klar til, når patienten skal skylle munden bagefter. Klar til at spytte ud. Vi har lidt tandtråd. Tandlægen kan bruge det på patienten, når behandlingen egentlig er ved at være færdig. Vi har lidt vat. Det er til, i stedet for at tandlægen tørrer vores tandrensningsinstrumenter af i kraven på patienten, som de har liggende, som er en engangsserviet, så er det smart at lige tørre dem af her på, fordi så kan patienten få lov til at tørre munden af bagefter i servietten. Så har vi vores dappenspærre. Det er den, vi putter vores tandpasta i, som bruges til pudsning af tænderne. Det kan være i sådan en lille en her, som vi holder, eller klinikassistenten holder tæt på hovedet af patienten, så tandlægen hele tiden kommer til. Er det klinikassistenten selv, der sidder med det, er der sådan en smart lille en, der kan sætte på fingeren, så har du det hele inden for rækkevidde. De kan også fås med et lille klister på, som pilles af, eller papiret er pilles af, så klisters den på hånden, så har du også det hele inden for rækkevidde.